er bare lige vi står, så I kan se baggrunden. Jeg er her sammen med min veninde Lara og Johanne. Hej! Og vi vil gerne lave en Q&A. Der er en masse folk, der har sendt nogle spørgsmål ind. Og ja, dem vil vi bare svare på. Så ja, lad os komme i gang. Okay, det første spørgsmål, det er fra Johannes veninde Asta. Og det hun spurgte, hvad vores yndlingsis smager. Ja, Johanne, du starter. jeg tror, det er mint eller chokolade. Ja, det smager godt. Ja. Ja, altså min er helt klar lakrids, fordi du ved, lakrids er bare det bedste. Det har det altid været. Sådan er det bare. Min yndlingssmag, det er helt klart chokolade, især med for eksempel cookies og sådan noget, alt muligt vanilje med blandet med cookies og sådan noget. Det kan jeg rigtig godt lide. Ja, det smager rigtig godt. Okay, det næste spørgsmål, det er, hvem er dit idol? Jeg har ikke rigtig noget idol lige nu. Ja. Jeg har været rigtig stor idol af Rasmus Seebach, men det er ikke sådan rigtig mere. Jeg har ikke rigtig noget lige nu. Det er virkelig sådan stort. Hele hendes vers var fyldt med Rasmus Seebach plakater. Det var dengang. Ja, sådan er det ikke mere. Altså, Justin Bieber, han er sådan rigtig. Men jeg ved ikke, om han er mit idol. Jeg kan bare godt lide ham og hans musik, og han er også ret pæn. Men ja, jeg har heller ikke rigtig noget idol. Altså, jeg har ikke rigtig noget idol lige nu. Jeg har været fan ret mange gange, men mange forskellige personer. Mange forskellige personer, men det er jeg ikke rigtig lige nu. Men hvem kan du godt lide? Du kan godt lide Cameron Dallas, kan du ikke det? Jo, jeg kan godt lide Cameron Dallas. Okay. Næste spørgsmål, det er den bedste rejse, vi har været på. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, fordi i Spanien kaster jeg op. Nej, Italien. Nej. Og Tyskland fik jeg lus. Og i Spanien, nej. Jeg tror, det er Spanien. Okay, og hvornår var det det? 2014, tror jeg. Ja, det passer. Ja. Altså, jeg ved det heller ikke. Thailand var en rigtig god ferie. Det var jeg i sommerferien. Ja. Vinterferien i 2 uger. Og det var helt vildt fedt, udover at det tog sådan 14 timer at flyve dertil. Og så kastede jeg op på det sidste fly, lige da vi skulle til at lande. Og så da vi sad i taxien på vej hen til vores hotel, så kastede jeg op i taxien. Udover hele hans taxi på hans lædersæde. Det er ikke så godt, men jeg har også været i USA i 4 uger. Og det var også en rigtig god ferie. Jeg har også været i Frankrig, det var også en rigtig god ferie. Jeg ved det ikke. Min bedste tur, det har været til Tyrkiet i 2013. Det var rigtig, rigtig sjovt i pool og strand og muligt, men bare slappet helt af. Ja. Nu så skal der også lige sige, Lara, hun kommer oprindeligt også fra Tyrkiet, men hun er født i Danmark. Ja. Forældre, baggrund. Ja. Baggrund. Næste spørgsmål, det er, hvis vi kunne vælge, vil vi så helst have is eller kage? Is. Ja, okay, det var så afgjort lige godt. Iskåls, det var rigtig sjovt. Næste spørgsmål, det er, hvad er det bedste ved sommer? At man typisk kommer og rejse der i sommerferien, og det gør jeg i hvert fald. Og og man får en masse is, og det er varmt, og det. Ja, jeg synes nok, det bedste ved sommer, det er ferien. Jeg kommer på ferie hver dag i sommerferien. Det er sådan, og stranden, og solen, og spise is, og være udenfor, og lege, og sommer, det er bare godt. Ja. Det er samme som pigerne. Ja, det tror jeg alle synes. Ja, præcis. Det tror jeg, det er svar. Og det næste spørgsmål, det er, hvornår er I født? Jeg er født, det er ikke så huske, med den 16. april 2004. Ja, det kan godt være, at det ligner det, men jeg er sgu den yngste i vores klasse. Jeg er den eneste, der er i 2005. Ja, 2005, go. Jeg er født den 11. januar 2005. Ja, så jeg er meget tæt på at være født i 2004. Det er faktisk meget tæt. Og jeg er den anden ældste.
i klassen. Jeg er født den 15. november 2003. Og alligevel går vi i Jeg er klasse sammen. Ja. den ældste. 5. klasse. Og det næste spørgsmål, det er I fra Jylland, Sjælland eller Fyn? Jeg er Jylland. Ja, jeg bor også her i Skåde, Højbjerg, Aarhus. Ja, Skåde, Højbjerg, Aarhus. Ja. Ja, Jeg bor i og Jylland. jeg bor også i Jylland. Jeg bor i Jylland. Ja, vi går i klasse sammen. Vi går i skole inde i midten af Aarhus. Altså, vores skole ligger inde i midten af Aarhus. Vi bor i... Det er det, vi Nej, mener. Vi bor i Aarhus. Ja. Vi bor i Aarhus på Jylland, det er det, vi mener. Godt. Næste spørgsmål, det er... Vi tager valg. Okay. Næste spørgsmål, det er, hvad vores livret er. Tarteletter. Jeg kan også rigtig godt lide pizza. Ja, det tror jeg det. Og der mexicansk mad er også godt. Hvem kan ikke lide pizza? Pizza Ja, smager jo der er ikke fucking nogen, der godt, ikke kan lide altså. pizza. Oh my Så god. det, ja, Men ja, det er ikke min livret. Det, altså, jeg elsker. Jeg virkelig elsker broccoli tærte. ja, det er også min livret. Det fik vi til... Ja. Det er godt, jo. Det fik vi til min fødselsdag også. Kæft, hvor Ja. Nej, jeg skulle høre. Ja. Ej, det er sådan for dig, Joe. Ja. Ja. Min livret, det er vindruesblad med ris i. Det smager rigtig, rigtig godt. Det er sådan en tyrkisk ret. Det smager også rigtig. Jeg har ikke smagt det, så jeg kan ikke svare på det. Ja, okay. Og det næste spørgsmål, det er, hvad er jeres yndlingsdrik? Hvad hedder de der, jeg køber i normalt sådan kold te, og det starter med A. Arizona. Arizona, ja. Det er og kokjo. Ja, det smager godt. Ja. Altså, Ja. jeg laver sådan rigtig tit sådan 2 gange om dagen eller sådan noget, så laver jeg smoothie. Jeg elsker smoothie. Det er sådan en, jeg laver sådan en for det meste, så laver jeg sådan en fra Johnny Juice, en opskrift Johnny Juice, hvor der er jordbær og hyldeblomst og æble i. Ja. Og den smager helt vildt godt, og den laver jeg for det meste. Og ja, det er sådan set bare det, jeg drikker ikke sodavand, så. Altså, jeg har ikke rigtig nogen yndlingsdrik. Jeg kan rigtig godt lide mange drikkevarer. Hvad kan du for eksempel lide? Altså, jeg kan rigtig godt lide... Altså, det er for det meste. Kan du godt lide kokjo? Okay. Ja, jeg kan rigtig godt lide kokjo. Og sodavand? Og sodavand, men jeg holder mig faktisk meget mest til vand. Ja, jeg elsker vand. Der er ikke noget bedre end sådan en helt vildt Det er koldt on glas point. vand. Ja, det er bare det bedste. Ja, min yndlingsdrik, det er vand. Og mig. Og det næste spørgsmål, det er, hvad vores yndlingsfilm er. Jeg ser ikke rigtig film på den måde. Jeg kan godt lide Terkel Knibe. Den er sjov. Ja, og der er ikke rigtig andre, tror jeg. Jeg tror, jeg siger enig, når de andre siger det. Min yndlingsfilm, det er Percy Jackson. Det er en rigtig god film. Sådan meget. Okay. Ja. Altså, helt klart Twilight-filmen. Ja, selvfølgelig. Fanden med nogle gode film, altså oh my god. Men min anden yndlingsfilm, det er den er faktisk fra 2016 her, den er på Netflix. Jeg regner med, I ved, hvad Netflix er. Yeah. Den hedder The Fundamentals of Caring, og den er virkelig, virkelig, virkelig god. Virkelig god. Også fordi den er med Selena Gomez, og jeg kan faktisk rigtig godt lide Selena Gomez. Det. Ja. Kan du? Ja, altså, der var noget, I ikke vidste. Godt. Okay. Undskyld. Nej. Næste spørgsmål, det er, hvis I kunne vælge, hvilken kendis ville I så være for en dag? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, at jeg vil prøve at være Justin Bieber bare sådan, fordi... Nej, eller hvad det er. Nej, det er flere personer. Sådan en eller anden virkelig kendt person, som Justin Bieber eller sådan noget, bare sådan for en dag. Kunne jeg gøre. Fanden også Justin Bieber, altså. Eller Selena Gomez, fordi... For det første, jeg følger Justin Bieber på Instagram, ikke? Han har det sygeste hus, ikke? Liv. Ja. Også liv. Ja. Og den sygeste baghave, sådan, også bare at kunne gå på gaden, og alle folk, de bare, det er Justin Bieber. Ja, det gør også. Ja. Altså, jeg vil enten være Selena Gomez, eller Cameron Diaz, eller... Hvad var det nu, der var? Ja, nu har jeg lige glemt det. Du kan også godt lide Ariana Grande, kan du? Jo, hende vil jeg helt klart gerne være. Og det næste spørgsmål, det er, hvad er jeres yndlingsdyr? Jeg har ikke sådan rigtig noget yndlingsdyr. Jeg tror, det er en æbe.
Altså, jeg har heller ikke rigtig noget yndlingsdyr, det er ikke noget, jeg sådan tænker særlig meget over, men jeg elsker hunden, faktisk de er søde. Jeg kan ikke tåle hunde. Og de er bare helt vildt Nej, jeg kan søde. ikke tåle Bommelshunden jo. Fordi det Ja, kan det er det kan jeg. det er klart, det kan alle. Bommelsund, ja, bommelsund. Ja, men jeg elsker bare i det hele taget hunden, især bommelshunden, fordi de er sygt nuttede. Og ja, det er bare derfor. Ja, bommelsund. Jeg kan rigtig godt lide hunde, sådan nogle små hundevalpe, der ikke sådan bliver store. Og så kan jeg også rigtig godt lide hvide katte. Hvide? Ej, min far har en hvide kat. Jeg elsker hvide katte. Han hedder Romeo. Okay. Godt. 18 år. Okay, godt. Og det næste spørgsmål, det er, hvor mange år har I kendt hinanden? Skal vi lige alle sammen lige til? Altså, altså, det er fordi, jeg kom ind i 4. klasse, ikke også? Ja, vi har gået i klasse sammen til 0. og hun kom ind i 4. Og nu skal vi så til 6. ikke? Og min mor, hun har været klasselærer for dem, så jeg kendte dem sådan den første, og de kendte dem altså 0. Så 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6 år. Ja. Og 0, nej, første, anden. 5 år dig. Ja. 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 Du svarede også 6 år, ikke, Laura? Ja. Ja, og det næste spørgsmål, det er, hvad spiser I til morgenmad i hverdagen? Jeg lever sund, så jeg spiser havregryn med rosiner på. Altså, det er meget... Altså med havregryn. De er sunde. Ja, de smager godt. Nej, faktisk ikke. Altså, jeg spiser også for det meste havregryn, bare også med rosiner og sådan. Jeg kan faktisk godt lide at tage mysli på som mælk. Jeg ved godt, det er meget mærkeligt. Det smager altså rigtig godt. Men jeg laver for det meste bare en smoothie til morgenmad. Ja, det gør jeg elsker smoothies, og det er bare det bedste. Og det laver jeg sådan nærmest hver dag, faktisk. Hvis vi ikke har tænkt til at lave smoothie med, så får jeg havregryn. Jeg spiser for det meste til weekenderne kun frugt. Jeg laver kun frugtsalat til mig selv, og så... Ja, og det næste spørgsmål, det er... beskriv drømmefiler. Okay. Jeg ved, I kender sikkert alle sammen Christine Slot. Ellers så søg lige på hende. Og så skal I se en video med hendes kæreste, der hedder Niels. Det... No offense, Christine Slots kæreste, men... Ej, du gør... Nej, du er rigtig pæn. Nej, det sætter ikke pæn. Altså, jeg ved det ikke, men jeg kan rigtig godt lide med brune øjne. Ja, det er simpelthen pænt. Sådan rigtig intense brune øjne. Nej, det er pænt. Det er pænt. Jeg ved det ikke. Jeg er faktisk lidt ligeglad. Bare kort hår, ginger, blond, brun hår, jeg er ligeglad. Ja, er det sådan noget hår, man lige kan sætte op i en knop? Okay, min nummerfører, han skal i hvert fald være flot, og han skal have en god person. Og han skal have en god personlighed, og han må gerne have blå eller brune øjne. Det er det folk tror. Eller grønne. Jeg er ligeglad, hvad eller grønne farve han har. Grøn. Ja. Det er de 3 farver, man har. Ja. Og det sidste spørgsmål, nummer 16, tror jeg. Det er, hvad er godt og hvad er dårligt ved Snapchat? Jeg synes, det dårlige er, at man ikke sådan... Jeg ved, man skal tage direkte video eller direkte foto. Man kan ikke sådan lægge et foto ind eller video ind, og så sende det til en. Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan rigtig godt lide Snapchat. Det er en skide sjov app. Ja, de har alle de der filter, man kan se på ansigtet og sådan. Og der er faktisk også kommet en ny opdatering, har jeg fundet ud af, hvor at man kan lave sådan nogle minder, og man kan sætte billeder ind fra sin kamerarulle af og videoer. Og det kan man sende til folk og sådan. Der er ikke rigtig noget dårligt ved Snapchat. Jeg kan bare rigtig godt lide Snapchat. Det gode ved Snapchat er, at det der filter, altså alt muligt med hunde og bamser og sådan noget. Og det dårlige ved Snapchat, det synes jeg er de der minder, fordi det er ret irriterende, når man gerne vil gemme et billede i kamerarullen, så bliver den også gemt de minder, som jeg ikke kan lide, at det bliver gemt sådan. Så hvis man skal kun gemme det i kamerarullen, skal man trykke på selve, tryk ind, og så skal man gemme det både i minder og kamerarullen. Ja, det kan også være ret irriterende. Ret irriterende, ja. Og det var så alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg vil meget gerne subscribe til min kanal, og også til Johanne Klares kanal. Og så ses vi næste gang i en eller anden video. Og I må undskylde, at jeg ikke har været på YouTube i et halvt år eller sådan noget. Det er virkelig lang tid. Men ja.